Welcome to Chess Now and Never Part 7. Like you can see above here I'm doing my exercise 3 times a week, running 20 minutes with a pulse around 120, 130, just to keep stamina. That's my trainer is saying. And now we will try to reach our goal and play a good game of chess, and there will be a background sound. Min far ikke med en video. And my son is playing, so it will be great fun. Enjoy. And we are facing somebody from Egypt, Bensuol. And let's play the e4, the Fischer. The Fischer move. e4, attacking ideas, Vienna, whatever. Actually, I don't. This is the Vienna game. And it's some kind of attacking opening. We'll play a little careful now. We might get a pulse meter on our stream also later, just to see how everything is going. Alright, that was a little surprising, really. And just keep on grabbing pawns. Let's go here. Wow, jeg gider ikke at dø! Jeg gider faktisk... Er du død? Oops, that was a blunder. He could just take my horse and he could take a full piece. So I'm playing too fast. Yeah. Let's take. Oh my god. Take him out of this. Oops. Kom til. Jeg mener ikke kom til det der. Oh my god, det var... Oh my god, ikke op det der. Alright. Egypt, well, was not the best kind of move. Mr. overlooked me. Is our bishop trapped? I hope not. Adam, jeg gider ikke! Så kom. Skal bare can be kind of trapped there. Jeg ved det gør vi aldrig. Well, yeah, now he's trying to trap it. It's trapping. Er du død? See if we have time to liberate the bishop. Oh my god! Jeg er egentlig på, jeg gider ikke at dø nu! Jeg kan uden dig. And we have nice background gaming zone here. Men du kan godt bare vente på, the king goes for the thing. What about this? Ooh. Wow. Oh my god, jeg kan holde op. This is not a good move from him. Nej. We could just have taken this pawn. Oh my goodness. Things are falling apart. We can have a check. Jeg er død. Jeg er allerede død. Check. Okay, skal vi spille noget andet? Jo. We can have a check. And so we move our king, maybe.
Well, you can be losing some pieces here. You can just take the horse. Jeg kigger ikke. Så kan jeg kigge. Just take the horse. Jeg har spillet join. Join. Well, we can just take the bishop. You can play here. Well, he has to be a little careful about checkmate, I think. Alright, that was a little surprising move. We can just let him do that. This is getting wild. This is getting really wild. Bro, bare kom, jeg mener, du ikke prøv. Okay, skal vi vælge Lucky Hus? Kom her. Adam. Kom. Kom. Vi vælger Lucky Hus. Oh my god, der er allerede blevet taget. Det her Lucky Huset. Er det ikke pænt? Nej, jeg er sikker. Jeg er 100% sikker. Jeg er sikker. Jeg er sikker. Jeg er meget spændende. Det sejrer, hvis jeg kan. Kom ind, syd. Oh my god, en PC er kommet ind. Haha. Oh, there's a check. Check me. Er det her, er du, jeg siger bare, at det er Lucky Huset, er det ikke rigtigt? Haha. Se, jeg sagde det. Det er Lucky Huset, jeg lyver stadigvæk, jeg er sikker. Mindre, der er en måde, det kan ødelægge, hvis det falder af, så er det ikke. Så, ja, det er den eneste måde, den kan ødelægge. Det oh my god. Det er så tæt på. Oh my god, det var tæt på. Hvorfor er det så? Okay. Well, there's some serious problems. Tror du på mig, det er Lucky Huset nu? Er du helt sikker på, at du tror på mig? Og det var Lucky Huset. Du var ret. Og nu kan vi få et win. Kom her. Vil du gerne vælge en farve? Du kan gerne få en farve. Vælg. Hvad har det? Well, it's get lost. Kom her. Okay, skal vi vælge noget sejr?
So that Skal was vi vælge noget, der er sejt, eller Lucky huset for at få gratis wings? Lucky huset eller noget sejt? Okay, sejt. Okay, kom her. Kom med mig. Det her. Nej, kom her. Jeg får dårligt til det. Okay, er det der kører? Ah! Adam! Vi gør det bagefter, okay? Det er kun mig, der kan sporte den. Nu skal jeg vil spawne den her. Hvad hvis jeg spawner en masse random huse og bare lader den falde? okay. There's a bishop here. It's game over. Nå, det er det. Adam, jeg spawnede det! Kom ind, kom ind! En her! Adam, jeg er allerede god. So he didn't see it. Okay, det er fint, jeg allerede rører det! Adam, stop det. Kom her, kom hen til stedet igen. Okay, jeg kører bare uden dig. Jeg kan ikke vende. Jeg sidder bare på sofaen i min seje vogn. Den kører nu. Oh my god, den er ikke med at køre. Hvorfor kører den baglæns? Det er ikke mening. Den er med at køre ned. Jeg falder. Min bil er ødelagt. Ja. Nej, jeg faldt ud af mappet. Okay, skal jeg spille noget andet? Vent, Adam. Lego Fortnite, jeg har allerede bygget den der flyvende hus. Er du ved godt, hvor vi taler? Okay, jeg er i gang med at komme ind på for. Well. Interesting. Well, it looks like we are having a draw. Well, that looks like a checkmate. This is very, very lucky. Lucky. We won by checkmate. And what is going on? Now we have 1593. So let's take a new one and try to climb to 1600. And I just have 3 subscribers, so like and subscribe. And my assistant just told me we have 3 subscribers, so we are getting there, close to 10 at least, somehow. And we play the Vienna again. This last time it got a little out of hand. Incredible, we won this one. I won this, but you also
the participants, the fans watching. I hear people laughing. There's people laughing in the background. The fans are laughing. Laughing out loud. Gaming fan. It looks like we are kind of having a Vienna game again, and it's going. It's going good. Okay. Alright. So what are we going for now? Hallo? Adam? Let's go for this. Adam? Din avatar usynlig! Du er usynligt! Ready up. Ready. Okay. Ready up. We didn't consider this one. Ready. This is something to be worried Yeah, about. ready up. Ready up. Stop, we're not ready. Okay. Okay. Keeping the pressure. Keeping the pressure. Let's go. Bro, what the hell? I don't care, but it's survival verden. Ved du hvad? I think Nu we skal have vi to survive. retreat Er du klar til at our overleve? king a little. Yes, sir. Se. Ja, jeg kom til det. Men okay, lad os bare prøve at spille survival. Jeg er god til det. Er du klar til at overleve? Lige meget, lad os bare prøve. Og lad os se, hvad der får. Just kick them. Adam, så. Au! Hej, ja! Ja, eller vi låner bare kødet, er det ikke rigtigt? Løb efter den! Oh my god! Det er godt. Og nu skal jeg betale. Heja! Boom! Heja! Boom! Heja! Boom! Heja! Boom! Altså, heja!
Hayashi! Min kød. Vil du gerne fight? Kom herned så. Benny. Kom her. Jeg kom til det. Lad os bare prøve det. Vi har ikke prøvet det langt. Bare kom herned. Kom herned. Jeg er ligeglad. Bare kom. Jeg vil ikke dit i. Nej. Ja! Vil du fight? Du ved, at jeg har lige slået dig. Og hvad vil du gøre med det? Ja. Well, I'm a little quiet now. Så catch mig, hvis du kan. Du er dårlig til Fortnite. Oh my god. Men stop lige! Det gør det. Adam! Jeg tager liv, Adam, så vi kan være venner, ikke? Okay, men så stå stille, så ikke attack mig. Lad mig lige helt, så skal du sige det. Men så siger jeg det ikke. Okay, du er dårlig til Fortnite! Oh my god. Oh my god. Oh nej. Ikke gemmer mig herinde. Du kan ikke se mig. Tak for Bjørn, du skal nemlig Mats. Tak for at lige der var heal. Oh my god. Du kan ikke se mig. Haha, du er dårlig til Fortnite. Og en chest. Well, we might win this endgame. Og en chest med loot. Jeg er rig nu, ikke dræber. Hvis jeg er så god loot. Hvorfor kigger så på mig? Jeg truster bare ikke alle. Der er en mine. Der er en cave. Lad os lige gøre det. Jeg gør det. Man lige slå dig. Ingenting. Jeg er for god nu til at dø nu. Kan ikke please stop mig. Oh my god. Du må selv ikke. Det var mig. Shit, oh my god. Du kan bare se mig. Se, du kan faktisk lave det så. Det er en creeper for noget. Wow. No! Okay, bare hjælp. Please hjælp mig. Undskyld. Det er sygt ud. Nej, jeg er lort her. Jeg vil lige dræbe dig. Nej, ikke selv mig. Nej. Stop. Nej, jeg er ikke død. Stop det! Kan jeg være med? Kan vi ikke være med?
efter mig. Ups, jeg kom til det. Jeg kom til det, jeg kom til det. Stop. Jetpack. Oh my god. Nej. Hvad? Det er fint. Okay, fint. Fred. Lad mig lige... Jeg skal lige dræbe dig. Okay, nej. Vi du gerne hjælpe? Never mind. Jeg går efter den ko i stedet for. Ja. Vi skal finde en bus. Bussen, så kan vi... På grund, så kan vi nemlig gøre et andet sted hen. Vi skal hen til Colombo, hvor Colombo bor. Men det er pænere at bo derhen, og der er mange bedre ting. Ja, bro, du er bare dårlig til Fortnite. Er det ikke rigtigt? Hvorfor kigger du sådan på mig? Oh my god. Nå, jeg ved, du er ikke dårlig til Fortnite, men du er super dårlig til Fortnite. Adam, er du super dårlig til Fortnite? Og du sagde ja? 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 Men det, det kan kæmpe. Okay, bare stå ved at tagge mig. Stop, jeg mener det. Det er ikke funny. I'm a front with a... Stop med at tagge mig, jeg mener. With a... Jeg mener det. Vent, stop. Jeg mener det ikke. Shoot! I realized now. Fint, du er god til Fortnite, glad. Jeg har sagt, du er god, bro. Hvad fuck, man? Was? Und ja! Stop. Godt, jeg kan dræbe dig. Det er vildt. Det kan ikke gøre mig at tjekke noget. Haha, du er dårlig. Ja. Okay, jo, men lad os lige tjekke, der stod ude for. Det her ser creepy ud. Hvad stille? Der er mennesker. Der er mennesker her. Gå bagved. Der er mennesker. De kan dræbe os. Ja, de kan. Der er mennesker. Men gør de mennesker? Ja, man kan ikke dræbe dem. Nå, de gør ikke det. Hvad er det her? Nej. Nej, du går til Fortnite. Jeg jobber. Nej, bare kan gemme det min. Vi skal ud af det her lort. Men jeg skal lige tjekke noget på min her. Men jeg tjekker lige, om jeg kan finde en busstop på natten. Hvad? Jeg skal finde en bus. Der er ikke en på natten.
Nej. Se her, vi kan faktisk den her ulv. Okay, nej, du må gerne fange. Hjælp! What? Hvordan hjælp din net? What? We just take the wood. Det er efter mig! Oh my goodness. Ja, herhen. Du kan se mig jo. It's a draw. Wow, that was a crazy game. Yeah, I just could blunder the wood. Oh my goodness. Well, we didn't reach the goal this time. Kom med mig. We have some stamina. We have to go out running. Keep the pulse up. 120, 130. We will reach the goal. 1600. A good match. Thanks to our opponent from Czech Republic, Amaleric. Bye for now. Stay calm. Stay safe.